Vi starter med at indtaste knuderne. Det gør jeg som menuen Notes. Du taster din x og dine nye koordinater ind for dine punkter. Når du er færdig med det, trykker du Next. Du har også mulighed for at tilføje flere rækker, hvis du har brug for mere end 100 knuder, som der er her. Hver gang du trykker her, giver den 5 knuder mere. Der er også mulighed for Insert, som indsætter en knude. Så kan du taste koordinaterne ind til den og få en ny. Du har også mulighed for at slette den. Jeg bruger Delete-knappen, og det bliver nummereret igen. Clear Table gør det, at den sletter alle indtastninger, og du starter fra ny.